Blå Gaio med de vigtige langkæde omega-3 fedtsyre. Den nye Gaio fra MD. Dejlig velsmagende og lige til at smøre på brødet. Blå Gaio. Den gode smag med naturens egen kraft. Det er altså ikke let at skifte. Men hvad ved du om det? Åh, oh, jeg har lige skiftet forsikringsselskab. Det tog ikke engang en time. Selskab? Siger du selskab? Jamen, så skal det jo være noget længere. Skift til Top Danmark. Ring 44 77 7913. Top Danmark. Lige til at gå til. Myrer er et problem, når de kommer indenfor. Det kan selvfølgelig løses, men de fleste måder er lidt besværlige. Vi har opfundet den bedste. Myrelokkedåsen. Den er effektiv og hygiejnisk, fylder ingenting og kan placeres hvor som helst. Myrelokkedåsen fra Bayer fås overalt. Så er det 1-4, William. Hvor skal vi hen? Kina. Hvor er nu det? Kina er jo ikke vejen. Vi kører ned ad Valby Langgade, rundt i rundkørslen. Så er det lige ud hele vejen ned til Indien, og dernede der kører vi til Højby Bæren. Og så fortsætter vi bare lige ud, indtil vi står ind i en kinesisk mur. Ja, Mahatma er lukket. Der ligger en grillbar nu. Hvad fanden er Mahatma? Bager. Hvorfor kan de ikke selv hente deres øl? Der er en milliard kinesere. Nu skulle de kunne komme herop. Men så har vi jo ikke nok øl med. Kinesere er små i ham. De kan være to om en. Der er højere til himlen. Der er dejligt på landet. Måske er det derfor en kylling fra Danbo smager som i gamle dage. Prøv den lækre jydekylling. Salmonella fri. Symbolet på kvalitet fra Danbo. Kylling som i gamle dage. Saml mærker fra Danbo og få et klassisk Egholm bestik i sølvplet. Ring til AcceptCard nu. Vi sidder klar ved telefonerne på 35 86 78 82. Vi er jo begge gift og har to barn. Veldig mange av spillerne reiser sammenhengende fra turnering til turnering og er jo borte i 3-4 måneder, mens vi vil reise hjem til Norge mellom hver turnering. Når du kommer ombord på et SAS-fly, så får du norske aviser og norsk eller skandinavisk mat. Det er som om du tar et stort skritt nærmere hjem på veldig kort tid. Familieguf fra Malaco, med lidt ekstra godt i posen. Har du is i maven? Så kan du tage det lige så roligt som ham her og blive hjemme. Det er der priserne nemlig bedre af. For der er panikinspiration. 3 dage, hvor vi sætter priserne ned på udvalgte mærkevarer. Torsdag med 30%, fredag med 40% og lørdag med 50%. Men hvor længe tør du vente, før du slår? Herr Ribena er på opdagelsesrejse og finder noget helt nyt. Nye Ribena med appelsin- og aprikossmag. Gå på opdagelse i Ribenas nye verden. En film, der vil gøre dig vred. Was mine, I'd kill it. Få dig til at græde. She can't understand what we say, can she? Og til sidst bekræfte din tro på menneskeheden. If the applicant has the capacity to understand what freedom is and desire it, then she is entitled to seek it. Baseret på en sand historie. Kærlighedens prøvelser. Onsdag kl. 20 på TV3.